Kyrgyzstan. Altså, det er simpelthen så vildt. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende, tror jeg. Ja, Kyrgyzstan. Et land, jeg indtil for nylig intet forhold havde til. Jeg havde set en film om et løb, Silk Road Mountain Race, og tænkte, at det ville jeg køre. 1850 km i et råt og øget bjerglandskab uden support. Og skulle klare mig selv 100%, som jeg har prøvet, da jeg kørte Arizona Trail Race. Men denne gang under meget mere uforudsigelige vejrforhold og i højder op til 4.000 meter over havet. Men lad os starte et andet sted. For selve løbet, det er kulminationen på mange måneders forberedelser, både med den fysiske træning. Jeg sætte mig op til udfordringen mentalt, få skåret bagage ned til det absolut minimale, og afprøvet adskillige setups på cyklen for at få det hele til at spille. Faktisk føles alle månederne op til løbet som en ballon, der langsomt pustes op, og når løbet startes, tømmes den i takt med, at jeg nærmer mig målet. Alle forberedelserne fylder utrolig meget, og i månederne op til er det næsten konstant i mine tanker og i min bevidsthed. Al min træning drejer sig om at være den bedst mulige form til kombinationen i fremmede egne, det store eventyr, hvor alting synes ubekendt på forhånd. Og det er en stor del af spændingen, alt det ubekendte. Og eventyret? Eventyret, det er der hele tiden, også når jeg træner. Bakken, jeg er på vej opad, er en stejl bjergsti, der slynger sig opad mod passet mellem de sneklædte bjergtoppe. Og den rislende å, jeg filtrerer mit vand fra, er en brusende flod, der sender sit smeltevand ned mod dalen i et øredøvende brøl. Alt sammen fylder mig til bristepunktet med forventning og glæde over eventyret, jeg kan se frem til. Siger du bare bum? Siger bare bum. Siger bare bum? Hvad for noget, der siger bum? Ja! Ja, noget, der siger bum. Hey! Noget, man dansker helt over. Hey. Det gik sådan. Ja, var det hyggeligt. Ja. Må man kramme? Jeg ved det ikke rigtigt. Der er jo totalt corona. Altså, ja. Jeg vil gerne, men det er jer, der skal. De nokler i stedet for. Det er jer, der skal jo. Mine lunger, de gemmer altså bare. De råber af dig. Ja, det gør de sgu. Vi har sovet i nat i ca. 2400 højdemeter. Og vi er på vej op til passet, som er lidt over 3700. Jeg kan mærke den tynde luft. Og virkelig svært ved at få vejret, så jeg er simpelthen så taknemmelig over, at jeg gør det her nu. Jeg er nødt til at holde pauser hele tiden. Og jeg har ikke været sulten heller, ikke i går og sådan noget. Jeg kan godt mærke højden. How's it going? It's getting tougher. Yeah. The altitude is beginning to settle. Yeah. Oh, yeah. Exactly. I feel the same. I have a slight headache that's coming and going. And I have weakness in my legs. And yeah. Yeah. Okay, for I hvile der, altså. Så næsten jeg om at kigge, det er, han er lige gået op, at han siger, at det er fuldstændig åndssvagt. Det er sådan en single track, der er bare vasket væk i sådan nogle stenslides. Nej. Hvad var det? Så er det bare rigtig skønt. Tror du pis på mig? Nej. Jeg cyklede op til, var det 32 eller 3300. Okay. Og så måtte han trække resten af vejen. Så der er der ikke rigtig noget spor, der er det bare sådan lidt på kryds og tværs, og siger, at det er lige så stejl som det her. Nej. Og så er det bare, vasket væk. Han sagde, at han ville ikke tage op i mørke, han ville ikke tage op i dårlig vejr. Nej. Det ville han ikke ture. Kekati Pass er en del af løbsruten. Jeg har set frem til med egne øjne at se et af de steder, jeg indtil nu kun har set billeder af. Det, der i flere måneder har været en lidt uvirkelig drøm, er nu meget nærværende. Og jeg får en følelse af, at nu er jeg i gang. Also, serves come as an emergency whistle, because you can go. Det er gået meget bedre i dag med at komme herop. Jeg har cyklet hele vejen herop, hvor i går der kunne jeg kun gå det sidste lange stykke herop. I dag er jeg heroppe alene. Det er også rigtig, rigtig fedt faktisk bare at sidde heroppe og kigge på bjergene. Vi har sovet i, tror, 2-3300 cirka. Meter, og der skal jeg ned og sove igen, når jeg har været heroppe i, tror jeg regner med at være heroppe i cirka 5 timer. Banderse. Ja. Banderse. Nice. Banderse. Keep that good. I Bishkek skal rytterne registreres, og cyklerne skal læses på lastbiler.
Vi skal transporteres i minibusser ud til startbyen Talas, små 300 km fra hovedstaden. Starten skal gå samme aften kl. 20, men da lastbilerne med cyklerne endnu ikke er færdiglæsset, da vi kører ved to-tiden, har vi vores tvivl om, at de kan nå frem. Og ganske rigtigt. Undervejs får vi at vide, at de er voldsomt forsinket på grund af sne i det bjergpassende. I Talas får vi lidt mad og bliver henvist til nogle telte, vi kan hvile os i. Senere på aftenen bliver vi vist over på et hotel, hvor vi bare kan finde en seng. Nu er klokken 3, nu er lastbilerne kommet. How did you find your bicycle? I just walked around aimlessly until I recognized it. Okay. Start your engines. Så er vi kraftedeme i gang. Langt om længe. Nu er vi rigtig på vej. Vi skal op af 50 km stigning op over et pas. 2200 højdemeter skal vi klatre. Så er vi nu op til toppen. Morning. Danish. Danmark. How are you feeling, Kate? Yeah, great. Yes, beautiful. I'm glad we're doing this in the day. Wow, look at that. Så jeg skal op på toppen af passet. Det var dejligt. Mega dejligt. Det var faktisk ikke så snemt overhovedet. Hello. Thank you. That was a nice climb. That's the good thing about a bike delay, that we saw that at daylight. Hello. Jeg overnatter på et guesthouse i Toktogul og står op klokken 3 om morgenen for at komme tidligere sted ud på den næste strækning, der efter sigende er meget varm og med mange højdemeter over de næste 150 km. Chai. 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 Yo, I've had one of these energy drinks, but it might... I know, I was thinking... Would it be like a terrible idea? I'll try to ride another 100K from here. Nice. And then probably leave the big ascents until tomorrow. Try to get in the tent maybe 8 o'clock tonight. And then... Get up at 3. Yeah. Yeah, you want to ride in there when it's a little cooler. Today's good, though. Yeah. Lot home. Thank you, Clouds. Can't eat enough. Yummy, yummy. Four in a row. Yeah, me too. Here you go. Gik det rigtig godt, indtil jeg kom til et asfaltstykke, hvor det steg en lille smule over nogle kilometer. Der var meget, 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 meget varmt, og ikke, der var ikke en vind, der rørte sig. Jeg var simpelthen så tørstig, så da jeg ville tage en slurk af min drikkeblære her, så kunne jeg bare høre sådan en lyd, så var den tom. Det var lige gået så godt indtil da, alting var tjekket, alting var planlagt godt, synes jeg selv i hvert fald. Men at løbe tør på vand der, det var en kæmpe stor fejl. Og hvis det sker ude, hvor der måske er 100 km tilbage, frem til at jeg kan finde noget vand, så er det fatalt for mig. Jeg kom så ned til en flod, hvor jeg filtrerede noget vand og puttede hovedet under vand og så videre, og var fuldstændig kogt. Det var mere sådan lidt et wake-up call i forhold til at passe på, hvad jeg forudseende. Nå, jeg troede jeg var på toppen af den her stigning her. Jeg klatrede op i 3300 meter nu. Men der var lige nogen, der kørte forbi og sagde, at det her det var altså ikke toppen. Men jeg var simpelthen så sulten nu, så nu spiser jeg mine sardiner i olie med
en sten som gaffel. Og noget brød til at søbe olien op med. Der må ikke gå noget til svilde her. Det skal alt fedtet. Jeg tænker, at man kan sidde her med den her udsigt. Og spise sardiner i olie. Hallo. Det er for Nordic fransk, der kommer der. Fuck, man. Næste flue, så camper jeg. Hvornår er det, går nedad? Nedad? Det går mig en lille smule ned, 300 meter ned, eller sådan noget, til en flue, tror jeg. Og så kommer den kæmpe store. Og så kommer den store, ja. Kenneth er punkteret. Igen. Igen. Ja, for anden gang i dag. Men det er ingenting imod den der. Man kan jo se, den er åbnet nu. Jeg kan også se det, så det er sgu ikke så godt ud. Sidste 10 km. Så har det også været en stor dag, ikke? Så har det været ja, for 150 km og ja. 35.000 højdemeter. Nej, 3500 selvfølgelig. Men man er ikke lige klar til at tage den sidste, vel? Nej. Nej. Det er ikke rigtigt. Det regner, klokken er 8:15, men jeg tror, vi har ingen sted, vi kan slå telt op her, hvor der er fladt. Det har været svært at finde af os. Det er en rimelig hård dag i dag. Det har været mange højdemeter at klatre. Heldigvis har det ikke været så varmt, som det åbenbart tit er, med de her stigninger her. Men jeg er også træt nu. Jeg havde ikke meget tilbage at skyde af i mine ben her til sidst. Pænt her. Og heste i sneen. Jeg er oppe i knap 2700. Skal over på et pas på, tror det lidt over 3000. Det har bare sneet heroppe i nat. Helt vildt. Men det er så flot. En lang, men hurtig nedkørsel, og pludselig befinder jeg mig i bane hede igen. Disse ekstremer mellem kulde og hede, nedbør og banesol, og uforudsigelighed kommer til at præge resten af løbet. Naturen er overvældende smuk og har en brutal skønhed, der konstant tager pusten fra mig. Det er på det her tidspunkt, jeg beslutter mig for at prøve så vidt muligt kun at være på cyklen, når det er lyst. Jeg kan ikke bære tanken om at gå glip af al denne skønhed ved at køre i mørke. Det der som udgangspunkt var et løb, hvor jeg skulle presse mig selv til det yderste, har ændret karakter. Mit hovedmål for at køre løbet er som altid at gennemføre, næsten koste hvad det vil. Men nu har jeg også en stærk trang til at se og opleve landet, jeg kører igennem, og være i en tilstand, hvor jeg kan suge alle indtrykkene til mig. Ja. I thought I'll get to 50 and I'll have a start. 50 before my second breakfast. That's pretty good. My arse! That's a hard road. Yeah. Yeah, the washboards. Do. I reckon it's worse on your bike than mine. I got the suspension in the rear. Assalamu alaikum. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, tror jeg. Det er så afvekslende og smukt og råt og frodigt, og folk er helt utroligt søde. Der er floder, der strømmer over det hele. Jeg har slået lejr af en her. De er over det hele. Små vandløb, kæmpe store floder. Jeg synes, det er gået rigtig godt indtil nu. Jeg har taklet stigningerne godt, jeg har taklet varmen og kulden godt, synes jeg. Jeg har været god til at se alt det positive og se fremad.
på de rigtige tidspunkter. Være koncentreret om det, jeg var i gang med på de rigtige tidspunkter osv. Jeg har spekuleret en del over det her med at køre cykelløb, race igennem sådan et land her. Hvor jeg hele tiden har lyst til at stoppe op. Men de tanker kan jeg godt mærke, at de trænger sig lidt på. Og i starten, der var det faktisk rigtig positivt. Der synes jeg, det var fedt at tænke på og sådan noget. Men jeg kan godt mærke, at nu begynder det at irritere mig lidt. Fordi det er som om, at de overtager sådan lidt glæden ved at køre det her cykelløb. Jeg synes også, det er mega fedt at køre det her cykelløb. Altså, det er helt sindssygt fedt. Med at bevæge sig igennem på egen kraft og skulle optimere alting og skulle performe hele tiden. Jeg kører jo mod mig selv. Jeg kører ikke mod de andre. Jeg er ligeglad med de andre, sådan set. Hård dag i dag. Fordi jeg simpelthen ikke har fået sovet godt nok i nat. Og jeg kan også mærke, at jeg er nødt til at få spist noget mere. Problemet er bare, at jeg kører jo... Jeg kører 14-16. Jeg havde en dag på 17 timer på cyklen. Det er svært at få spist nok. Fordi jeg kan ikke spise ret meget. Så kan jeg mærke, at min krop den ikke fungerer ordentligt heller. Det er så min aftensmad i dag. Der er et halvt brød med sardiner og dåse. Så er der en pose nudler. Jeg har ikke nogen brænder med, så jeg har bare kvæst nudlerne. Og hældt krydderi og sådan en grøntsagsblanding ned i. Og så spiser jeg det tørt. Det har jeg gjort før. Det smager faktisk meget godt. Det her det hedder halver. Det er lavet af sesam og noget andet, der er, det er rigtig godt. Det er fyldt med proteiner og kulhydrater, og man kan få det i de fleste kiosker. Det smager super godt, sådan lidt sødt i det, og er meget, meget nærende. Så en god, varieret kost. Hey, pretty deep. Oh yeah. What's that? I slept really good. Yeah, me too. 7 or 8 hours. Yeah. Sorry? Another one here. Okay, thank you. No, I've got my jetty and so put on your pants go. I've got to get my ass quick. I've lost it, let's go. I risk it. Steer it up, the heat chest good. Har vandtætte strømper på. Så i princippet kunne jeg bare vade igennem med mine sko. Problemet er, at jeg skal op i et pas. Der er næsten 3900 meter højt. Der kan godt hamrende koldt derop. Så våde sko. Eller gennemblødte sko bliver det jo så. Derop. Det er ikke særlig smart. Det kan godt være bare en tøsdrøm, men jeg skal ikke lyst til det. Jeg risikerer noget. Blæst kraftigt og havlet vejen op, men jeg tror bare, det var bjerget, der gav en advarsel om, hvad det kan finde på. Fordi nu er det fuldstændig vindstillet heroppe. Jeg er kommet op på sådan et plateau. Der kommer en lille smule nedbør, stille og roligt. Solen er begyndt at titte igennem igen. Det er jo fantastisk, det her. There is a dead dog inside. Really? I'm not sleeping with a dead dog. It didn't smell. There is a dead dog.
You'll find it. Det er ikke en hund. Det er en kalv. Prøv at se de der skyer derude, mand. Nøj, hvor er det flot. Vi har tjekket ind på et meget fint og fornemt hotel her i Narin. Efter en meget, meget hård dag. 16 timer har jeg været på cyklen. Stort set uden nogen pauser. Kun lige for at proppe noget mad i munden. Jeg var over Tosopas i morges. Nicely done. Yeah, that wasn't too bad. But I like this a lot more than the last pass. Which is that, it's so long and just keep riding in the same altitude. Yeah, sort of going up again. Yeah, it's like it's hovering in the same... You're sort of not making any progress. Yeah. You go up and then you think, oh good, and then you go down. Yeah, like, exactly. Yeah. So I like these much more, the steeper, shorter ones. I'll have my third breakfast before descending. Og så var der altså en nedkørsel på 167 km. Som viste sig at være noget af en udfordring, synes jeg, fordi at der var en del klatreture op. Jeg ved ikke, hvad det er med de der. Det er som om, at når jeg kører meget nedad, og så skal klatre, så er det som om, at jeg starter forfra hver gang i forhold til vejrtrækningen og i forhold til mine ben og så videre. Jeg kan blive ved timevis med at køre opad, når først jeg er i gang. Men det der med hele tiden at skifte mellem nedkørsel og opkørsel, det synes jeg er meget svært. Det har virkelig taget på kræfterne i dag. All good? No, I have a problem. What's that? No money. Rubber. This night. A robbery? That's not an easy one. No. I put my shoes off and just walk through there. Yeah. Hello. Narin? Yep. Narin, yeah. Narin. Can I buy you a horse? Det er blevet tæt på 100 km i dag, hvilket er rart, fordi jeg så har indhentet noget af det, jeg havde tabt lidt på de foregående dage, i forhold til at kunne nå og færdiggøre løbet på 12 dage, som er det, jeg gerne vil. Jeg har fået et rigtig dejligt bad og har fået vasket blandt andet den handske, som har været smurt ind i kolort siden dag 2. Jeg har cyklet med den alligevel, så det var ikke så lækkert, men altså, sådan er det. Det er fedt lige at hægte sig fast i sådan en truck der og blive trukket af. Bare lige langt ud efter vognen der. Vum. Det kan dele en dulme opad. Jeg har kørt 300 højdemeter på 3,5 km. Og der holder biler, der er kogt over. Jeg skulle meget gerne nå hen til checkpoint 2 i dag. Fordi ja, der kan være måske 2,5-3 dage til, der er resupply igen på checkpoint 2. Der kan jeg få aftensmad, og hvis jeg overnatter der, så kan jeg også få morgenmad i morgen. Jeg sover rigtig dårligt i nat, fordi at jeg har fået betændelse i min underlæbe. Nogle byller med hudbetændelse i. Det gør rigtig, rigtig nas. Nu har startet på en penicillinkur. For at se, om det kan slå det ned. Men det er sådan noget, der ligesom sætter sig i hele kroppen. Den der smerte der, når det dunker. Jeg har hele tiden tørre læber. Og hvis jeg fugter dem, så gør det rigtig, rigtig ondt. Hvis jeg putter læb på mad på, så gør det rigtig, rigtig ondt. Og der er så meget støv og dieselos og så videre i luften.
den tørre luft og vinden og solen. Det ødelægger bare læberne endnu mere, når vi først er gået i gang med at gå i stykker. Hello! Så er det virkelig blevet regnvejr, og der er cirka 50 km igen, men bare derud af. Fucker. Oh, yeah. Oh, excellent. Wow. Shit. If there's any wood down there, let's see if it's safe. You can make a piece of wood to go inside, like a broom handle. Yeah, maybe. And just botch it together, and that'd work. Yeah, maybe there's a rider who stretched and gave me his seat post. Yep. There we go. Yeah. It's like a downhill bike now. Yes! I feel like a 4-year-old. Now you can go really fast. Yeah. Careful! Did you see the hole? Yeah. Whoa. This hole is depressing. Put your bike by the earth. Okay. And get inside. Yeah. It's warm. It's warm inside. Mm-hmm. Welcome. Sounds good. Hvad sagde den? Der havde jeg simpelthen ikke troet, jeg skulle se igen. Faktisk. Hej. Den kommer. Ja. Stærk kører. Kan du se dig helt meget? Jeg tror simpelthen ikke, jeg kunne indhente dig. Nej. Jeg må tage foden lidt af gassen. See you at the finish. We do it because it's great fun, you know. Right? Make us feel so good afterwards. So strong. Having a picnic? Yeah, I'm bad enough. Stop now. Scratched. Just press the button, the taxi's on its way. Yeah. Going up the hill. Room for three if you want to share the taxi cost, isn't there? Smile for the camera. I don't want to smile. Come on. Just a little smile. Coming up old Soviet road. Up in over 3600 meters now. Det er en klatretur helt nede fra dalen dernede, hvor jeg har sovet. Hold kæft, hvor er det smukt. Der kommer nogle gevaldige vindstød ind imellem, ude fra det der uvejr, man kan se derude. Vi kører langs med nogle bjerge, hvor der har været regnvejr hele vejen hen. Hvor ikke jeg skal ind i det. Jeg skal over i pas i dag på 3950. Og det der uvejr derude, det tyder ikke for godt i forhold til at komme over det. Det er sådan noget, der typisk vil ligge deroppe. Og både have regn og storm i sig. Herinde bag mig ved uvejret der. Der ligger Kina. Jeg kører langs med grænsen til Kina og har gjort det et stykke tid her. På måske verdens dårligste vej. Det er vaskebræt, løsesten. Det er helt forfærdeligt faktisk. Men det der uvejr, det blev aldrig rigtig til noget. Endnu i hvert fald, så jeg håber bare, at det bliver væk. Det er det, jeg skal køre på de næste 10 km hen til der, hvor stigningen starter. This is a strange route. I might be disqualified for not following the trail. It wasn't a fucking trail. No, but I tried to crisscross, but it was not there. Oh,
langt ned til den ene side herover med floden i bunden. Så jeg kører og går lidt skiftevis efter hvad jeg lige synes. Men det er ikke et sted man skal falde her. Vi har cirka 11 km ned til en jordcamp, hvor man efter sigende kan få varm mad. Måske en ting. 10 o'clock, so that's well, 15 hours to do 133 kilometers. That's just ridiculous. Yeah. It's those washboards. Uphill washboard. And the pass. Bit in the middle. That must have taken us 2.5 hours to get across that. If that had been like a path straight through the middle, we'd be here in the light. Because we'd have been 2.5 hours ago, wouldn't it? And there are two restaurants there. There is one good, but you have to, if you're in a hurry, it's not so good. You have to wait a little. And there is it's called Big Burger. Okay. They, check. They have no burger, of course. Kaste op her i nat. Jeg havde det ikke særlig godt, men jeg synes her til morgen, der har jeg det meget bedre. Jeg har spist noget morgenmad, jeg har drukket noget kaffe og sådan noget, så jeg tror, at det værste er det overstået. Der er rigtig mange, der har fået madforgiftning, og det var nok en mild udgave af det, jeg havde i nat. Så er jeg kommet til starten på klatreturen op til checkpoint 3. Jeg er i 1700 meter og skal op i 3220 over de næste 31 km. Og det er selvfølgelig lidt af en mundfuld at skulle i gang med. Jeg føler mig lidt svag i benene og i kroppen i det hele taget, sådan lidt slap. Men der er ikke andet at gøre end at komme ned i det laveste gear og så bare tulle op af stille og roligt. Jeg er helt tålmodig. Tag den tid det tager. Så kom jeg op på toppen af passet. Det er mega stormer herop. Og det hurtige vejrskifte, det der herude, det er passet jeg kom over før. Det er bare indhyllet i regn og havl, som jeg også har fået noget af på vej herned mod CP3. Hello, thank you. Good. Are you just out of some rain or? I got a little bit of rain and hail. but I think the pass is probably pretty bad right now. But there are some more coming over the pass behind me. Have you got any super glue? Yeah, I have. Oh, my pedal fell off. No. It's disintegrated the bearing. I've had to. No. Really? Well, I took the nut off the end. Yeah. And put the pedal back on. Then I took a washer off the caliper, put that in, then put the nut back on, and it's the cap over the end that keeps unscrewing. Ah, okay. Yeah. Dårligt nattelæg. Jeg har haft noget mave ned igen og været ude og kaste op. Men jeg har det heldigvis bedre nu, så jeg håber på, at det er overstået. Det er bare mærkeligt, at det er kommet igen. Men nu skal jeg have pakket sammen her og afsted.
Weah! Oh shit. That was a descent after my tasting. Basically, I have no brakes. I can't push the pistons back. Wow. Spændt på vejret. Begynder at blæse lidt kraftigt. Og det er meget gråt. Men det kunne simpelthen være så dejligt at komme over. Kom ned til Kicker til Village. Der er passet. Derop. Jeg er lidt bagefter i min planlægning. Ikke at det gør noget. Men at komme derned, så har jeg små 180-160 km tilbage, tror jeg. Som er voldsomme stigninger, masse højdemeter. Men om ikke andet, så ville jeg kunne hakke det over i 2 dage. Og så lave en nogenlunde stille og rolig afslutning på det her eventyr. Som har været noget af en udfordring og en kæmpe oplevelse. Og umiddelbart også noget, som jeg ikke lige har tænkt mig at gøre. Med det første igen. I virkeligheden så er det washboards og kilometer efter kilometer efter kilometer af lange lige grusveje, der ikke tiltaler mig så meget. I virkeligheden de her stigninger op over passene. På en eller anden måde kan jeg sgu ikke meget godt lide dem. Især dem her, hvor jeg bare kan tage den i slæbegear. Første gear der op over. I hvert fald det meste af stykket. Selvfølgelig er der noget hikerbike, men det må man jo tage med. Det var her, jeg var for cirka 14 dage siden for at akklimatisere. Og jeg så terrænet heroppe og tænkte bare, om jeg nogensinde ville komme hertil på ruten. Og om jeg selvfølgelig overhovedet nogensinde ville være i stand til at gennemføre det her løb her. Men nu er jeg kommet så langt. Og hold kæft, det er vildt at stå her, mand. Igen. Nu skal jeg simpelthen have en bid mad. Jeg har noget mere tøj på, for at have skide hammerne koldt. Jeg fucking gjorde det! Det havde, og det er skide hammerne koldt. Fedt, det er fedt. Jeg er her til scratch. And then I rent the car and I do it. Oh, that's a good idea. Yeah. And I met several. Yeah. Sometimes I can help a little bit and so on. Yeah. I think I do the best of it. Yeah. Tim has a problem with his pedal. Yeah. We fixed it at CP3. Yeah, I can help him a little bit. Yeah. Stuff and so. He used some of my glue, but I don't think it'll fix it. No. He's angry about strength problems. Yeah. I find it to be okay. This is just like hiking in the mountains. I love hiking in the mountains. Without bike. Yeah, but it's yeah, okay, this is the last. I almost find it to be a bit humoristic to put this one in the race. Yeah.
No, now I complain, but at the finish. Yeah, you'll be fine. Oh, it was amazing. Yeah, you'll be fine. It's off course, but my friend said that single track loops around to the downhill. That one? That one does. Where Jakob is going now, that's on the course, but that's off course. But that ends up where same we play. Need to go. But we can't do it, can we? We have to go up here. Yeah. Man skal gå ned her. Det ser sikkert ud, ikke ud ret meget. Men det er så stejl den her. Han har bare tegnet en lige streg hen over et bjerg med en 45 grader hældning ned. Og man skal gå på skrå af den for at følge hans spor. De mange højdemeter her i slutningen af løbet var jeg klar over. Men at det var en lang hikebike-strækning, havde jeg ikke forudset. Jeg havde troet, jeg kunne klare det på én dag, men må brække den over i to med en overnatning. Jeg ved af egen erfaring, hvor hårdt mentalt det kan være at skulle takle en hård strækning, jeg havde troet ville være ret let overstået. Jeg fokuserer på, at jeg skal nå frem til bredden af søen i Sykkyl, hvor målet er. Samtidig er jeg nødt til at konstant at være i nuet for ikke at træde forkert og komme til skade i det svære terræn. Jeg vejer på det her vandrespor her. Det er 2200 højdemeter. Det er simpelthen så stejl her. Så man kan ikke have cyklen stående uden at have begge bremser trukket. Der er lige nedkørsel her på den anden side af den her, jeg er på vej op af. Og så er der 800 højdemeter der. Det kommer til at tage mange timer det her endnu. Det er fucking hårdt. Hallo. Jeg skal tage det sidste stykke i et hug. Nå, det skulle jeg ikke. Jeg skulle nok bare lade være med at snakke. Sidste stykke. Nu. Så har jeg kræftet mig op på toppen. Sidste top i løbet. Shit, hvor var det hårdt, mand. Åh, det er jeg også, mand. Hold kæft, mand. Kæmpe tillykke. Tak. I lige måde, tak. Tak, god. Ej, hvor sejt. Kæft, hvor er det godt kørt. Stærkt. Made it, buddy. Yeah. Good stuff. It was a tough one this morning. Yeah, it sure the last stretch. Wow. It's been on forever. Yeah. Super. Give me another. Jeg skal også sige, må man ikke godt kramme? Ja, det var en god. Åh, så glæder jeg. Er jeg lige glad? Du har kørt så langt, mand.